Hvad så der? Så er det tid til noget mere Herbcraft. Og al teksten fra min skilte er væk. Af en eller anden underlig grund. Ja. Ja, det er det, der kan ske, du. Ej, ja, det er en irriterende bug, der man skal spille, tror jeg, der. Jeg mener, det er sådan noget med, at så når du logger ind, så kan din tekst måske være væk, og så når du logger ud og logger ind igen, så tilbage. Men der er sket noget fremgang siden sidst. Jeg har fået hullet ud, gjort det pænt, lavet dejligt stort, lavet en sandmaskine. Jeg skulle lige til at sige snemaskine. Nej, det er det ikke helt. En sandmaskine, og det har jeg simpelthen gjort af den simple grund af, at ja, jeg skal have sand rundt om her, og det tager fucker lang tid at få ud i junglen. Den kommer jeg tilbage til lige om lidt, og der er være link til den nede i beskrivelsen, hvordan man laver den. Men ellers så har jeg lavet sådan en lille wee farm her, fordi jeg var ved at dø på et tidspunkt. Det var ikke så rart. Men i dag, der har jeg tænkt mig, at jeg skal lave en enchanting room, og der er en del, der skriver, og det er simpelthen fordi, at Madge, Minecraft, eller Minecraft Madge, eller ikke optager, men livestreamer lige nu. Og så er der en hel del inden. Så det er jo bare lækkert. Jeg tror det er lige nu er, nej, vi er ikke de fleste der er ved den. Jeg tror vi har flere ind på et tidspunkt. Men det er i hvert fald lækkert. Og den skal være til dyb. Og hvor lang skal den være? Hvor stor skal den skal være? Sådan der. Og godt, hvis at man kommer ind her, der skal der være sandstone eller det der. Det kan vi lige hurtigt ændre hurtigt sådan der, bum og bum. Kommer du ind her, så starter de der sådan, hvad det hedder, ting her. Og de skal jo, hvor langt skal de ind til at gå ind sådan en? Den er et to, så kommer et hjørne. Et, what the fuck. Et to. Sådan der. Er det ikke sådan, nej, jeg har lavet den for stor nu, har jeg ikke det? Jo ja, nu skal jeg lige op og fikse den her igen, det er fandme irriterende alligevel. Så den der, jeg håber i hvert fald det vil virke ordentligt det her. Fordi jeg gider ikke have dem nede på jorden. Fordi det synes jeg sgu ikke ser så godt ud, det synes jeg sgu ikke, nej. Niksen, biksen, duksen, doksen, toksen, floksen. Og så skal vi lige have lavet den her over også. Men hvad synes I så om den spawner der I så i starten? Er det ikke rimelig fed? Sådan, jeg synes i hvert fald det var virkelig underligt at se den sådan fuldstændig fucked up, man. Virkelig weird. Men jeg kan ikke finde den igen. Jeg har prøvet at finde den, men det kunne jeg sgu ikke helt. Det irriterer mig sådan lidt. Det ville sgu indtil være dejligt nok, at jeg lige kunne finde den igen. Det var fucking nice, jo. Sådan der. Og så skal vi bare lige have gravet ud her med. Og så skal man lige op og hente det der. Hvad er det nu, det her? Det er noget træ, eller ved jeg, jeg laver sgu bare en crafting bench her noget. Altså, det kan jeg ikke se nogen grund til, hvorfor ikke. Jeg har alligevel lidt træ på mig. Eller table, ikke bench. Nå, så får man lige lidt flere bøger åbenbart. Hvorfor fuck har jeg så mange bøger? Nå, er det fordi jeg har fortune? Kæft for cheat. Kæft for cheat, så kan du bare bruge en fortune. Er det den der med fortune? Nej, det er det ikke engang. Så er det ikke den jeg brugte. Hvordan fanden har jeg så fået sådan en ekstra bøger? Arr. Jeg er forvirret nu. Det forstår jeg ikke. Jeg er... Nej, ikke der. Bam! Så kom han tilbage igen, ham der FPV. Yo! Wow! Sådan der. Det er sådan, men hvorfor satte jeg ind der? Det var bare dumt. Sådan der. Så har vi sådan en lille hyggerum herinde, så vi går under hyggeligt. Det kan vi sgu da. Det er dejligt. Det er rigtig hyggeligt. Så kan vi lige hurtigt på den her i gang her. For at være ærlig, så ved jeg ikke, hvordan den virker helt nøjagtigt. Jeg tror, det er fordi, at
Det her nede, det er stikken pissen, det skal gøre. Og så heroppe, der er det sådan underlige ting, hvor du først sender signal ind her, så går den op, og så går den her over, og så går den op, og så er den lige et tick F bagefter den herovre. Og så går den der op, og så går de her op igen, sådan tuk-tuk, helt vildt hurtigt, og så skaber det sådan nogle underlige nogen, jeg ved det ikke. Jeg har ingen anelse for, hvad der er. Du må se den der film der, som Jail, Halal, Jail. Jail. Fuck awesome, man. Fuck awesome. Så alt hvad jeg mangler bare lige at fornøje hernede. Det var virkelig flot det der. Det var virkelig, virkelig, virkelig flot det der. Skal du tjekke her, kan jeg få max? Det kan jeg nok ikke prøve på den der. Vi prøver lige at se her. Hvad fuck er dit problem? Du virker ikke nu. Eller fordi jeg ikke kan på en stone home. Bitch. Så må jeg skulle lige prøve at gå op og lave noget nyt. Og I kan se, jeg har tripwire hook. Det er spændende det her. Det er rigtig spændende. Hvordan det kommer til at virke, hva? Men det er en kortere episode i dag, fordi at jeg vil gerne optage så meget som muligt, nu hvor jeg har tid lige nu, fordi at de næste par dage, der har jeg ikke tid. Ikke så meget tid. Jeg har tid, bare ikke så vanvittigt meget, som jeg der kunne have. Vi laver en pickaxe. Det er det, har man altid brug for. Men i hvert fald, tak og velkommen til alle de nye. Der er kommet en del nye. Og det er sgu da, der er glad for. Det er jeg rigtig glad for. Det er dejligt. Det er så dejligt. Jeg kunne kusse jer. Skal vi bare lige have noget af det der sådan. Og nu håber jeg på det. Det her, jeg tror det er natren faktisk. Det er nats fedt. Så må vi prøve at se, om vi kan få lavet den her noget. Hvis der er plads til loftet. Jeg har prøvet at lave en eller en anden gang. Det var bare ja, der gad den ikke. Det kan godt være, at der er plads. Den gad bare ikke. How should I know? Der er jo, hvor meget der er 6 til loftet. Så må jeg bare lige hugge en ud her. Sæt den der. Bum bum. Nej, det gad den sgu ikke rigtig. Fed svin. Og jeg har kun taget en med. Så det hjælper sgu ikke meget. Men, skal vi lige prøve at se her. Gider du for fuck at virke nu, mand? Jeg har lige... Ej, der er altså brugt jeg kræfter med min pickaxe på det. Nå, fuck det. Oh my god, man. That's awesome. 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 Bawesome. Efficiency. Okay, hvad skal vi se, hvad Mikkel fik her? Det her, hvad fik jeg? Det samme som om efficiency plus 43. Bitches, please. Calm down. Calm down. Sådan der. Så har vi sgu også lidt lys herinde. Skal vi lige give lidt ekstra lys? Vi overdynger det hele med lys. Sådan der. Nu kan vi ikke få særlig høj level. Nu kan vi ikke få særlig høj level. Nej, det kan man ikke. Prøv at enchante en pin. Det er underligt, at man ikke engang kan enchante en stone hole. Nok fordi at spil tænker, er du fucking idiot altså? Det må være et misklik. Han er ikke idiot, han er ikke idiot, han er ikke idiot, han er ikke idiot. Det er et misklik. Jeg gør lige derfra. Bum, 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 bum. Sådan der, så virker det. Og så er jeg endelig glad. Endelig glad. Jeg er så glad. Men, vi skal have noget med træ, og det er ret så irriterende, det er udenfor. Jeg skulle nok have forberedt mig lidt bedre. Men hvorfor forbereder sig jeg bare, der, get to it, directly, ja det, yeah, fuck, snakker jeg om, det ved jeg ikke. Jeg snakker for at holde mig vågen lige nu. Jeg er så helt vildt træt, at det går ondt hele vejen op ad nakken. Ellers er det bare fordi jeg sidder på en dårlig måde. Could be. Men vi skal i hvert fald noget, hvor i alverden er du hen. Der er du sådan der super. Du er min skattebase, du skal gemmes. Jeg har allerede en om Breaking 2 og Fortune 1. Der vil jeg først lige bruge, fordi at du er sgu også dejlig. Du skal ikke undlades for alt sjov. Det er ikke gjort. Det er en ting, jeg er pisse i tænderne. Jeg har tit blivet rundt på det der spruce, wood og dirt. Det er fucking irriterende, mand. Og det er stadigvæk natruen, for jeg kan sige, stjerne, mit øje. Åh, der er en zombie der. Hej der dig.
fanden skete det der, mand? Der er et eller andet lortet dyr, du har fået i mit øje, der. Idiot! Nå, jeg fik lidt chok, da jeg troede lige, at jeg var gået ind i et eller andet. Men det var bare min skilte. Hold det kæft! Hold det kæft! Hold det kæft! Hold det kæft! Skal vi prøve her, så? Så skal vi just hvor fuck blev den af, den er derovre? Der er sgu da højt til loftet her, dit fede svinso. Jeg kan ikke lide det nu. Oh god. Er man nødt til at gå udenfor? Nej, det gør jeg ikke. Der er simpelthen så tit ved at gå udenfor. Nu kom Tjum. Hey, hey, hey. Tjum, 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 tjum. Det minder mig lidt med en tog. Tjum, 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 tjum. Men tilbage til at sige, der er så mange gange, hvor der er en lorte, lorte tarmkriger, vil jeg sige, lorte creeper, same same, der kommer og simpelthen springer siden af min, min brønd i stykker. Og, undskyld for lille kort, men jeg vil skulle sige, og det tror jeg er alt for nu, men vi ses næste gang, så yeah!